Torsdag den 7. januar afholdte Horsens Kommune den årlige nytårskur i Forum Horsens. Traditionen tro åbnede borgmester Peter Sørensen kuren. I hans tale lagde han meget vægt på den udvikling, der er i gang i Horsens. Velkommen til nytårskuren 2016 her i Forum Horsens. I tale i år, den handler først og fremmest om, at vi nu for alvor er i gang med at bygge den nye Horsens Kommune. At vi sammen er i gang med at bygge fremtidens Horsens Kommune. Godt nytår til jer alle. Skål. Det var en stolt borgmester, vi talte med efterfølgende. Efter hans mening har det været helt fantastisk år for Horsens Kommune med masser af vækst. Ja, men for mig er det måske ikke så vigtigt, men mere for kommunen, så har det været et år, hvor der er sket rigtig mange ting i kommunen. Vi har slået rekorden i bosætning, altså hvor mange folk, der er flyttet hertil. Næsten 1400 mennesker er kommet hertil, det er aldrig sket før. Vi har styr på økonomien, vi får solgt erhvervsgrunde, og der er nye virksomheder, der flytter hertil. Og så er der jo en rigtig mange andre ting, hvor vi har udfordringer, som jeg selvfølgelig også har talt om her i dag, omkring uddannelse og unge mennesker. Men jeg synes, vi har nogle gode løsninger på det. Hvad er det, der gør, at folk de får lyst til at flytte til Horsens? Jeg tror jo, det er noget med, det er en spændende sted at flytte hen. Der er nogle gode børner her, og der er nogle gode skoler. Der er rigtig mange arbejdspladser rigtig tæt på Horsens. Næsten 600.000 arbejdspladser inden for en time. Vi har nogle attraktive byggegrunde. Og så er det rent faktisk 87.800 helt utroligt gode borgere, der har lyst til at være med til at lave fællesskaber. Så det er jo helt fantastisk. Horsens er også en af de få kommuner, der har lykkes med at få flere virksomheder til byen. Det, mener Peter Sørensen, skyldes det gode netværk og rammerne for erhvervslivet. Det er jo ikke noget, vi klarer selv som kommune. Det er jo noget, Business Horsens hjælper med. Og så er det jo netværk. Og så er det også noget med at skabe nogle optimale erhvervsrammer. Og sørge for, at der er den arbejdskraft, der skal bruges. Og det er rigtig svært i øjeblikket, og der har vi udfordringer som alle mulige andre. Men vi har nogle gode ting, hvor vi går ind og løser det sammen med virksomhederne. Peter Sørensen er meget stolt over at være borgmester i en kommune med vækst og roser borgerne og byrådet for den store indsats, som de har ydet. Men jeg er mest glad på fællesskabets vegne. Altså, det er jo ikke mig, der til daglig sørger for det hele. Jeg er tilfældigvis for borgerinden. Der er et fantastisk byråd. Og så er der vigtigst af alt. Der er rent faktisk en masse borgere, der godt vil være med til at sørge for, at væksten den bliver ved med at være der. Der er en masse frivillige, der er ildsjæle, der er erhvervsledere, og vi spiller alle sammen sammen omkring den samme opgave. Det kan godt være, at vi ikke altid er enige, men vi finder det overordnede mål, og så arbejder vi med det. Og det kan da ikke undgå, undskyld mig. Det blev jeg da stolt af. Jeg blev da glad som horsensianer og som borgmesteren. Det er måske ikke så vigtigt. Noget af det, byrådet vil kæmpe for i 2016, er udvidelsen af motorvejen E45, og Peter Sørensen er også sikker på, at der kommer en afgørelse i 2016. Jeg tror på, at vi får nogle politiske beslutninger på Christiansborg i 2016. Jeg vil i hvert fald gøre mit, og det er sammen med erhvervslivet og borgerne rundt omkring i Business Week i Aarhus, hvor vi vil arbejde for det. Men jeg tror rent faktisk på, at beslutningerne omkring E45, de kommer her i 2016. En anden stor plan, Horsens Kommune har i støbeskeen, er det nye uddannelsesdomicil, der skal opføres på den gamle slagterigrund ved banegården. Håbet er, at vi kan flytte en del af vores uddannelsesinstitutioner ned midt i byen til et stort campusområde dernede. Altså, det vil jo give liv i hele byen 24 timer i døgnet, og det vil give god fornuft i forhold til at tiltrække endnu flere nye uddannelser til Horsens. Vi skal huske på, at der er næsten 4.000 studerende minimum i Horsens. Det tal så vi jo gerne, det blev 5, 6, 7, 8.000. Og med en placering nær omkring banegården og meget kort afstand til andre byer, blandt andet Aarhus på 19 minutter i fremtiden, så er det en rigtig, rigtig god tanke, der er kommet omkring at placere en uddannelsesinstitution der. Mange af de nye studerende, der kommer til Horsens, kunne måske blive nogle af de mange flygtninge, der kommer til Danmark. Horsens Kommune vil i hvert fald tage godt imod dem, som kommer. Jamen altså, det er jo klart, at Horsens skal modtage sin del af dem, der har fået asyl. Og det er en kæmpe opgave for alle og alle kommuner i øjeblikket. Først og fremmest i forhold til bolig og sprog og arbejdspladsen. Men vi er rent faktisk ret gode til det i Horsens. Vi er rigtig gode til at lukke de flygtninge. Altså, det er flygtninge, der har fået asyl, der kommer til Horsens. Lukke dem ind i fællesskaberne, få dem ind på arbejdspladserne. Vi er rent faktisk bedre end sammenlignelige kommuner og landsgennemsnittet. Men dermed ikke sagt, at det her ikke er en meget, meget stor udfordring. Og det er det også for dem, der kommer hertil. Men det, vi har en styrke i, det er rent faktisk, at vi er gode til fællesskaber. Og det tror jeg rigtig meget på, at det er også noget af det, der kan gøre, at vi får succes med at integrere
de her nye borgere, der kommer til kommunen, som har nogle udfordringer med sprog, men måske også har oplevet noget som, ja, hvad skal jeg sige, krig, det er jo ikke noget, som man på nogen som helst måde ønsker for noget menneske. Og så er der jo nok underholdning, man kan tage til i Horsens. Blandt andet skal Horsens være værtsby for Melodi Grand Prix og Vild med Dansfinalen. Endnu en gang roser borgmester Peter Sørensen, borgerne og foreningerne over alt den arbejde og energi, de ligger i det kulturelle liv i Horsens. Jeg synes jo, vi har en One Direction-koncert, og så har vi haft en masse koncerter i Lunden og på fængslet. Vi har haft nogle store tv-shows, og så har der været Middelalderfestival, Børneteaterfestival, Holmbogs og Blues Festival. Der er jo snart ikke en festival. Der er en festival hver weekend nærmest. Det er jo helt fantastisk at mærke den opblomstring, der er på det her kulturområde. Og det hele, og det bedste af det hele, det er, at det drives nedfra. Altså det her, det er borgerne og foreninger, der selv gør det her. Altså det må man bare simpelthen kippe med flaget for. Og det gør jo også en både glad og stolt. Man må sige, at de frivillige er med til at løfte byens kulturliv. Vi spurgte her til sidst, hvad det er, Horsens gør for de frivillige, og hvorfor der er så mange, der gerne vil hjælpe til. Jamen, vi faciliterer. Altså, vi sørger for at bringe de frivilliges idéer, tanker og ressourcer i spil. Så kommer vi med ekspertvinen og tilladelserne. Men det er ikke sådan økonomi, vi snakker om, og penge, vi snakker om. Nej, vi kommer med den viden og de tilladelser, der skal til. Og så spiller vi rundt omkring bordet sammen med dem, der har idéerne og tankerne. Og det er det, der gør idéer stærke. Det er, at de kommer nedefra, og det ikke er mig som borgmester, eller byrådet, eller nogen af mit embedsfolk, der skal sætte og tænke alle tankerne. Nej, de føles ude blandt borgerne, og det har så meget værdi. Vi slutter udsendelsen af med en sang fra vinder af det internationale Melodi Grand Prix fra 2014. Her får I Emilie DeForest med nummer Teardrops. Godt nytår alle sammen. How many times do we have to fight? How many times do we get it right between us?